Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi kigge på, hvor langt en AirTag kan flyve. Og min mor tror 20, og jeg tror 50, så nu må vi se. Hvad er en AirTag? Det er den her. Jeg tror, den kan flyve 50 meter, og min mor tror 20. Nu må vi se på det. Den kan altså 39 meter. Synes jeg så meget.